Så må du gerne komme, skat. Så må du godt komme. Magnus, farmor og farfar, de har en lille pakke, og en gang med tillykke med fødselsdagen. Tusind tak. Det er da ikke lille. Ja, stor. Lader dem til at åbne den. Ja, det kan du se. Tusind tak. Godt, Magnus. Tusind. Ja, så er det, du ønsker dig. Ja. Det var godt. Ja, jeg synes også, at der var et eller andet lyster igennem den der. Det kan du da ikke regne ud. Nej, men jeg synes, der var et eller andet lyst ved det. Så ikke lige, vi skal ligge ned på gulvet, når vi åbner. Har du læst kortet, Magnus? Nej, det gemmer jeg. Det ligger oppe bagpå. Det ved jeg. Nå, okay. Vi skal nok finde den op. Pakke den op for dig. Jo. Så var der sådan en lille storebror-gave til G3. Og så det her, det skal jeg give dig fra Inga. Okay. Mor,